tager på den her rejse. Vi skal til Oulu og spille forestilling Mænd i sandaler. Som bygger på, at vi har sokker i sandalerne. Og det har ligesom symboliseret, at vi ikke har sådan turskær ind til benet. Og så er det også sådan lidt en reminiscens af en 70'er mand, som bærer sokker i sandalerne. Og så synes vi faktisk, det er pænt funky med sokker i sandalerne. Vi mangler at finde det sidste element i den her forestilling. Vi mangler ligesom kernen af det, vi skal have. Den er ikke fuldendt, og det er det, vi skal finde på den her tur. Jeg tager lige to. Det gør du bare. På tre. Du vil gå derinde, eller hvad? Ja. Clothing and follow the sign to the nearest assembly station. Bruk ikke heisene i en nødsituasjon. Do not use the elevators in the emergency. Vi står på vår textrubutik. Där står just nu Ola med sitt vin- och spritlotteri. Så vill man pröva lyckan i vin- och spritlotteriet så ska man bege sig till Ola. Vi reiser fra Danmark til afsted fra Frederikshavn. Og så til Oslo. Og så kører vi hele vejen vores autocamper op igennem Nord-Norge, op over Ødemarken, op i Nord-Sverige, og så over til Oulu, som ligger over lige rundt om den bosniske bugt. Bosniske. Vi er startet i Frederikshavn, kommet op til Oslo, skal fortsætte hele vejen op igennem Nord-Norge og Nord-Sverige ind i Vildmarken og rundt om den bosniske bugt, og så ind i Oslo og spille den her forestilling. Nej, Oulu. Oulu. Ja. Ja, det er vigtigt. Men Oslo er ligesom udgangspunktet for det. Og udfordringer, der er undervejs. Ja, ja, det er fint. Det er fint. Folk ser ned på sokker i sandalerne. Og det vil vi gerne gøre op med. Det er én ting. Men på samme tid vil vi også gerne anerkende, hvad skal vi sige, den her blødhed, der ligger i sokkerne. Og det er jo ligesom det element, vi beholdt faktisk sokkerne på i forestillingen. Og det er det, vi godt kunne tænke os. Altså, skal de her sokker af? Og det er jo lidt, det forestillingen har stadigvæk er en undersøgelse jo. Og vi er ikke nået til, at sokkerne skal endnu. Og vi tager dem ikke af, før vi virkelig føler, at de her sokker skal af. Altså, manden vil altid være, det må han føle sig okay. Det må han føle sig okay, der må han være opholdt sig. Det er for mange, man undgår sig at være hjemme. Fordi der føler de sig ikke okay? Nej. Ja. Men det er sådan, når mænd bor sammen med kvinder, så går nogle år, så er det hele på kvindens måde. Så kan man finde, bor en mand her? Nå. Men han bor nede på kælderen, så der står han skabet. Har du noget øl eller hvad? Jeg vil tænke, at får nogle spændende vej. For syrende har han vi har ligesom lavet anslaget til den her, til at der er noget, der ligesom springer rammerne. Og
jeg tror, det er det, jeg søger det her, der kan springe rammerne, og det er det, der mangler. Og det synes jeg også nogle gange mangler i mit liv, at rammerne bliver fuldstændig sprængt, og der er og man når ud nogle steder, hvor der ikke er kontrol med tingene længere. Hvad er den fuldendte mand? Altså det forstår jeg ikke helt, fordi at så snart vi finder svaret, det endelige svar, så kan vi jo ikke komme videre.